Velkommen på Parkvænget nummer 7, en adresse, der er meget central i Solrød. Tæt på station, center, skole, alle de faciliteter, man som børnefamilie har brug for. Og samtidig meget, meget tæt på den fantastiske, smukke Solrød Strand. Kom indenfor her på Parkvænget 7. Huset er beliggende på denne her store, vidunderlige grund med parklignende træk, er vel ikke for meget at sige. 171 kvadratmeter bolig i et plan, som har fået gode forbedringer. Og der er brugt nogle gode rustikke materialer. Der er også plads til opdateringer, som vi vil se. Men absolut et super godt udgangspunkt på en ejendom, hvor grunden er det helt bærende element. Kom med indenfor og se herlighederne. Vi starter med en stor, flot hall med loft til kip, og så er der ellers soveværelser, tre styks på stribe, flotte, rustikke plankegulve, rupløjet lofter og lyse farver. Det store master. Og badeværelse lige ved siden af. Marmor med brus og kar forsænket, smukt udført. Køkkenet er snedkerfremstillet i egetræ. Der er tale om et særdeles gedigent køkken, tappede skuffer, der er gaggenau og Scholtes hvidevarer. Kæmpe flot emfang, som passer utrolig godt til den her maskuline rustikke stil, som køkkenet bærer. Der var tre værelser i forbindelse med gangen, badeværelset og husets fjerde værelse finder vi her. Det er anvendt som kontor nu, men kan naturligvis også være en forældreafdeling. Og har direkte forbindelse her til stuearealet, den kæmpe stue, som er både lys og venlig, kvad de mange vinduer hele vejen rundt. Selvom vi endda har en overdækning herude mod syd, så er der rigtig dejligt lyst. Ud fra stuen har vi den her hyggelige veranda, som ligger med udsigt ud over den fantastisk smukke have. Swimmingpoolen er diskret placeret her om bag huset og har tilgang til baghaven. Der rummer plads til alt lige fra tørretøjet til legeplads for børnene, urtehaven eller hvad man ellers måtte have lyst til. Der er forbindelse til bagsiden af køkkenet, hvor man har en hyggelig lille gårdhave. Hvor man også kunne lave et lille udekøkken, hvis det var en tanke. Vi har vand her. Det er jo herude i udhuset, at naturgasanlægget sidder. Og herinde har vi så det, vi kan kalde en gildestue, men det kan jo også have mange andre formål. Det er et fantastisk godt rum. Gulvopvarmet, en del af boligarealet og har mange anvendelsesmuligheder. Ja, I kan selv vælge. Så hvis du gerne vil høre mere om, hvordan det er at bo her på Parkvænget 7 ved skønne Solrød Strand, så kontakt mig, Kim Andersen, på 29 42 42 54.